Hej, jeg er Nikolaj. Og i dag er Troy lige igen med. Og I også kan lige blive lidt af, at jeg ikke har lavet nogle videoer her for nylig. Ja, fordi det kan have en stor pik. Og undskyld for den der video, da jeg ikke har en stor pik. Det var Troy, der fandt på den. Men altså, han har sgu også en stor pik. Det gør der en stor pik. Troy, hvad skal jeg lave i dag? Vis din store pik. Jeg mener, er det sådan noget, jeg kan gøre med Robben, men ikke er i spæk eller sådan noget? Det kørt over. Heller det. Noget uden... Se på den der lille cykel. Okay. Du holder kameraet igen. Og så kommer vi lige tilbage, når det kunne have der. Godt, så er Nikolaj herhenne. Vi kan desværre ikke zoome. Så jeg går lige hen til ham. Jeg hedder Claus. Jeg hedder...